Hej, jeg hedder Maria Glæsel, og jeg er sammen med Marie Vorså og Maria Heilmann nomineret til årets væksteventyr og årets kvindelige iværksætter. Gazellevirksomheden Ayayo har formået at forene et stærkt og bæredygtigt koncept, der fokuserer på design og høj kvalitet med en høj kontinuerlig vækst de seneste år. Virksomheden blev etableret som led i et Danita-projekt i 2005 i Bolivia. Målet var at komme med deres bud på en moderne og etisk virksomhedsdrift. I dag skaber Ayayo jobs, vækst og optimisme i Danmark og lokalt i de lande, hvor de producerer deres varer. Med deres kompromisløse vision om at drive en bæredygtig virksomhed med en sort bundlinje, står stifterne som lysende rollemodeller for iværksættere og vækstvirksomheder på tværs af alle brancher. Stem på Ayayo, fordi vi netop demonstrerer, at en succesfuld virksomhed kan skabes på etik og social ansvarlighed. Og det skal være vejen frem.